Tredje hurtigste tid af alle. På bane nummer 1 er det Susan O'Neill fra Australien. Susan O'Neill, bronzevinder fra de olympiske lege i Barcelona. Og på bane nummer 2, Ying Li, verdensmesteren fra i går. Et af de nye kinesiske navne, og vi har været meget inde på, hvordan de formentlig er kommet så hurtigt frem. Og her, VM-bronzevinderen fra Perth, Mette Jakobsen, skal forsøge at forsvare sin bronzemedalje. Havde altså tredje hurtigste kvalifikationstid med 2 minutter og 00,75. Tredobbelt europamester er hun fra 91. Hurtigste kvalifikation var Claudia Pohl, lillesøster til den forhenværende storsvømmer Silvia Pohl. Fra Costa Rica er det jo endnu en kinesisk stjerne her, Bin Lu, på bane nummer 5. Blev blot nummer 8 ved de olympiske lege i Barcelona. På bane nummer 6 fra USA, Christina Teicher. Et helt nyt internationalt navn, men amerikansk mester, og de amerikanske mesterskaber, ja, vinder man dem, så ryger man direkte til VM. Nicole Hazlett på bane nummer 7, verdensmester i 100 meter fri, og nummer 4 på denne distance ved VM i Perth i Australien i 1991, det seneste VM, vi har haft. Og så på bane nummer 8, Franziska van Almsick, sølvvinder fra Barcelona. Og der er en bestemt historie omkring Franziska van Almsick. Selvom hun er sølvvinder fra Barcelona, ja, så kvalificerer hun sig slet ikke til denne finale. Hun røg ud i formiddagens indledende heat, blev blot nummer 9 og dermed i B-finalen. Men hendes landsmandinde, Dagmar Haase, den tidligere DDR-svømmer, blev, og det tror jeg godt, jeg tør sige, mere eller mindre presset til at forlade af finalen, for at den olympiske sølvvinder og multimillionær, den 16-årige stjerne Franziska van Almsick, kan komme ind, selvom hun ikke klarede kvalifikationskravet. Unægtelig lidt af en skændsel, må man nok sige. Mette Jakobsen på bane 3, regnet for øverst i billedet. 4 bassinlængder. Mette Jakobsen på 4. position har været en lidt langsom starter i de VM-konkurrencer, vi har set indtil nu. Ja, hun ligger meget godt med Silvia Pohl, og hende ved hun, hun kan gå 1 minut og 58 sekunder, og det er det, Mette selv har sagt, at hun vil satse på at hænge på en. Den kinesiske pige, som vi kan se før klart, vandt jo sølv her i går i 100 meter fri. Hun er meget hurtig. Og efter de første 50 meter vinder Mette Jakobsen på en 5. plads. Normalt langsom starter. Og se hvad jeg sagde, Franziska van Almsick, der kom med på et afbud fra sin landsmandinde. Hurtigst af alle efter 50 meter. Det er lidt af en parodi, at man ikke kvalificerer sig til finalen. Og så kommer man ind i stedet for en landsmand, der frivillig, havde jeg nær sagt i gåseøjne, trækker sig. Franziska prøver på at gå for de andre her. Hun svømmer sit løb helt alene derude. Det er udmærket. Mette vendte dog 300 del hurtigere ind i formiddags ved 50 meter. Mette Jakobsen blot på 5. pladsen. Det er Bin Lu, der fører fra Kina. 2. pladsen van Almsick. Og 3. pladsen Claudia Pohl. Mette Jakobsen lidt i vanskeligheder. Franziska van Almsick helt flot med. Ligger på en del 1. plads. Mette Jakobsen er på 5. pladsen. Og alt tyder på, at hun ikke får nogen medalje. Mette Jakobsen, VM-bronzevinderen fra Perth. Van Almsick, der ikke havde gjort sig klar til denne finale, der ikke var kvalificeret til den, vinder på 2. pladsen efter Bin Lu. Claudia Pohl på 3. pladsen, Mette Jakobsen på 5. pladsen. Det er 29.53, cirka 2 tiendedel langsommere end i formiddagens løb. Og hun skal altså gå helt ned omkring næsten 30 sekunder for at komme under drømmekranken på 2 minutter. Vi må hellere koncentrere sig om de bedste. Bin Lu fra Kina ligger til guld, helt som ventede Claudia Pohl på 2. pladsen, og så kommer Van Almsick, Van Almsick på bane nummer 8, kan vinde det her løb, og det bliver guld, det er en skændsel det her, det bliver guld til Franziska Van Almsick og verdensrekord, men det er flot. Van Almsick, der ikke kom i finalen i formiddag,
som fik en landsmand ene til at trække sig. Mette Jakobsen ender på en skuffende sidste plads. 2 minutter 01,07. Men jeg tør nok sige guld til en tysk svømmer, der ikke var god nok til at komme i finalen. Og verdensrekord. Bin Lu fra Kina fra sølv. Claudia Poll fra Costa Rica fra bronze. Dette løb bliver historisk i svømmesport. Og det er helt utroligt løb. Og vi ser jo desværre, at Mette kun bliver nummer 8. Og en tid, som absolut ikke er tilfredsstillende for hende. Men vi ser samtidig, at der er altså 2 piger under den gamle verdensrekord, og heldigvis er den øverste pige ikke en kineser, så nu fik vi altså den 4. damemedalje, som ikke blev en kinesisk, den første uden for Kina. Pillet ud af finalen, Van Almsick kom med og blev verdensmester. Lars Rolander fra Sverige er på bane nummer 1 i finalen i mændenes 100 meter butterfly. På bane nummer 2 er det Pankratov fra Rusland, kvalificerede sig til finalen med 54,10 sekund. På bane nummer 3 med denne specielle frisyr, Mark Henderson. Mark Henderson nummer 4 blev han ved verdensmesterskaberne i Perth på denne distance. Og den amerikanske lejr, som så var en af de mest farverige her omkring poolen, hvor der er 10-12.000 tilskuere. Rafał Sukala fra Polen. Hurtigste kvalifikationstid af alle. Den står nederst til højre i billedet, 53,72. Han blev blot nummer 14 ved de seneste verdensmesterskaber i Perth i Vest-Australien. Men nu er han favorit til at tage VM-titlen. Ved de olympiske lege i Barcelona fik han en sølvmedalje. Næst hurtigste af alle i kvalifikationen i morges kl. 9. Ja, det var denne herre, Milos Milosevic. Milosevic hedder han sikkert, fra Kroatien. 53,95. Kom lige efter Sukala i Perth på en 15. plads. Og her har vi så fra Surinam, den seneste verdensmester, Anthony Nesty. Verdensmester i Perth, bronze i Barcelona, helt tilbage ved de olympiske lege i Seoul, fik han olympisk guld på denne distance. Og så tidligere olympisk mester og nuværende verdensmester, der skal forsvare titlen. På bane nummer 7 er det fra Frankrig, Frank Esposito. Det er nummer 4 på den dobbelte distance ved VM i Perth. Og på yderbanen fra Bulgarien, Denislav Kaltsev. 54,39 i kvalifikation. Og skal vi så starte med at slå fast, at den danske rekord fra 1987, der indehæves af Benny Nielsen på 54,08, ja, den kunne have givet Benny en finaleplads for 4. bedste tid af alle, til trods for Benny Nielsen bestemt ikke var 100 meter specialist. Han var bedst på den dobbelte distance. Men her den forsvarende verdensmester Anthony Nesty. Og en perfekt start med ro i det og hurtigst op ad vandet er bane nummer 1, svenskeren Lars Rolander, længst væk i billedet. Ja, vi vil sikkert se Milosevic vende først. Han vendte 0,7 hurtigere end det næsthurtigste i formiddagen 10. pilot. Til gengæld blev han jo taget ganske gevaldigt på det sidste, men han kan sikkert svømme meget hurtigt på 10-50 meter her. Han er presset dengang, det er meget lige. Mark Henderson vinder først på andenpladsen, Milosevic og på tredjepladsen til bronzemedalje i øjeblikket, Lars Rolander fra Sverige, her hvor der mangler 30-35 meter. Her ser vi næste i billedet, men lidt længere ude ved siden af, skulle vi ellers se Milosevic, se ham vi kan se her, og så har vi bane 4, Sukala, som fører for øjeblikket. Men det er Sverige, der i øjeblikket ligger til en del guldmedalje, men nu kommer Sukala, Sukala for guld, tror jeg, ja. 53,51 til Sukala, 0,35 fra verdensrekorden. Sølvet går til Lars Rolander fra Sverige, og bronze til Pankratov fra Rusland. Milosevic endte på en 4. plads. Men bemærk, at verdensmesteren Anthony Nesty fra Surinam, Sivinen fra Finland. Men i billedet har vi Lucia Sacchi fra Italien på bane nummer 1. Ved
de olympiske lege i Barcelona, fik han en bronzemedalje i denne disciplin. Og det er ikke den officielle præsentation, vi er i gang med nu, men sådan lidt kaleidoskopisk. Der billeder hen over feltet. Vi kan se den stærke finne, Jani Sivinen. Og så hører på de italienske tilskuere, til 12.000 er der af dem. Og man ikke får et enkelt billede til, er Lucia Sacchi på bane nummer 1. Præsentationen er i hvert fald i fuld gang, og vi springer så til den polske svømmer her, Marcin Malinski på bane nummer 2. Kom i kvalifikationen. Side om side her nu med Tom Dolan fra USA. Sølvmedalje fik han ved Pan Pacific Games. Og som vi kan høre, sølvvinderen fra det seneste VM i Perth og fra OL Barcelona, Erik Namestnik. Ja, og så kommer han på bane nummer 5, Jani Sivinen. Jani Sivinen, som virkelig er en mulighed her, blev europamester sidste år i Sheffield på den halve distance og fik sølv på denne distance. Curtis Maiden fra Canada. Sølvvinder for nylig her ved Commonwealth Games, som netop er blevet afgjort. Og syveren, bane 7 fra Tyskland, Robert Seibt. Tidligere junior-europamester tilbage i 1991. Og Philip Bryan fra Australien på yderbanen. Bronze fra de netop overståede Commonwealth Games. Ja. Og det er femmeren, det er Jani Sivinen, der har et flot afsat sammen med bane nummer 7, Robert Seibt. Men Sivinen, stor favorit, og ja, vi kan vel formode, at det er derfor, at Thomas Dani rigtig har lyst til at være med. Det siger alle. Allerede i 1993 meldte Dani jo fra på 200 meter med, for det har jo bange for at møde Sivinen. Sivinen, som svømmer meget, meget overlænt i formlands indlænde, og egentlig slapper af de sidste 200 meter. Han lader ud på 58-77 i 100 meter butterfly, ligesom bane 4, Namestnik, men her ligger han jo helt klart hårdere ud end de andre. De her herrer svømmer jo så hurtigt som ca. 58 på 1400 meter, og en frygtkrål vil de ca. svømme 1.05. Men Sivinen prøver altså at slå Navarro lige fra starten af. Han går efter en verdensrekord. Og Sivinen vinder først i 57.64, andenpladsen som Dolan USA, tredjepladsen Erik Namestnik, og på fjerdepladsen Robert Seibt. Og det er meget hurtigt. Danis verdensrekordsplit var 59.10. Men Dani er altså også kendt for en ekstrem hurtig brystsvømning og en ganske god 100 meter fri til sidst. Så først efter brystsvømningen vil vi egentlig kunne bedømme helt nøjagtigt, hvordan Sivinen ligger med hensyn til en verdensrekordtid. Men han vil altså præge det her løb lige fra starten af og tage altså afstand her. Og nummerne, som skrevet står på skærmen, navnene bag den, det er naturligvis Sivinen foran Namestnik på tredjepladsen som Stålen og på fjerdepladsen Køtting. Maiden fra Canada. Og så bliver Sivinen presset en smule her i rygkrålen. Thomas Dani fra Ungarn. Verdensrekord 4.12.36. Ungarn er jo sammen med Kina det eneste land, der ikke accepterer dopingundersøgelser, spontane dopingundersøgelser. Og vi kan se en split time, split tid 0.26 ringere end Thomas Danis verdensrekord. Ja, nu kommer det afgørende punkt i 100 meter brystsvømning. De to amerikanske svømmer tog helt klart Sivinen på rygkrålen. Det kan være, at hans meget hurtige udlæg på de 100 meter butterfly har sat sine spor. Men brystsvømning skulle være det afgørende.
Jan Mestik og Støvland, der deler førstepladsen. Støvland en anelse foran, men timen er slet ikke tabt. De ligger næsten side om side. Jeg tror, det bliver amerikansk føring her. Ja, Tom Støvland foran med Mestik, men der er kun under et halvt sekund mellem de tre førende, og Sivinen kommer igen. Ja, Døvland er overraskende jo en lille smule foran nu, men Sivinen ser slet ikke ud til at være slået på forhånd. Men det er ikke blevet det overlegne løb, som vi regnede med. Her kan vi se et sidebillede, og her ser vi Døvland helt klart i front. Vendetiden for Darnis verdensrekord var 3.14.72 her ved 300 meter, og det ser vi lige om et øjeblik, hvad Døvland kan vende på. Støvland ligger til guld, men en splittid på 3.14.66 er under verdensrekordstidstiden. Det er helt klart en meget, meget, meget hurtig felt, vi ser her. Alle tre ligger jo inde til at næsten at kunne sætte verdensrekord, og Sivinen kæmper hårdt for at komme op til Døvland, så der er gode chancer. Vi kan se her oversigtsspil. Døvland skulle have taget afgørende afstand, men Sivinen er jo ikke ligefrem en person, der giver op. Støvlen ligger til guld, Sivinen til sølv. Finland fik jo en guldmedalje i går. Skal det blive guld? Nej, Tom Dowland går fra Sivinen, der forsøger her med 40 meter tilbage. Det ser ud som om, at Namestnik er tabt, men det bliver Dowland. Sivinen kommer med en spurt, der mangler 25 meter. Forsøger at presse op. De finske flag vejer blandt de 12.000 tilskuere, men Sivinen kan næppe nå Dowland. Dowland holder hjem, bliver der verdensrekord. 4 minutter 12,36 skal vi lige at slå. Og det bliver Døvland, 4 minutter og 12,3 er verdensrekord. Verdensrekord, 600 dele, den tredje verdensrekord ved dette stævne. Og guld til Tom Døvland, sølv til Janni Sivinen og bronze til Erik Namestnik. Ja, den tredje verdensrekord, vi ser her ved stævnen. Det er særdeles overraskende, at det var Tom Døvland, der satte verdensrekord. Feltet til A-finalen i kvindernes 200 meter brystsvømning. Et barskt felt med kineseren Guo Hongdai på bane nummer 5. Og gad vist, om det ikke bliver endnu en kinesisk overraskelse, selvom vi på bane nummer 4 har det nye internationale. Og det er til venstre Rebecca Brown, og til højre den lille tætte kineser Yuan Yuan. Mesterskabsrekorden står nederst til venstre, men mesterskabsrekorder, det er ikke noget, man gør så meget op i. Bedst fra start her, det er bane nummer 4, Rebecca Brown. Det er ikke overraskende, at Rebecca Brown lægger meget, meget hårdt ud normalt. Hun har en vendetid ved 100 meter, da hun satte verdensrekorden på 1.08.68. Her ved 50 meter vendte hun dengang på 32.17, og hun lægger helt klart hurtigere ud end de andre. Ellers lægger kineserne jo normalt meget hurtigt. Ja, vi skal passe på bane nummer 7 derude, Samantha Riley. Samantha Riley om på andenpladsen. 32,84, altså lidt dårligere end den splittid, som hun satte ved verdensrekord tilfældet Rebecca Brown. På andenpladsen, Riley. Riley har jo altså også den næst hurtigste tid nogensinde i det felt, og den tredje hurtigste nogensinde i verden. Lad os se engang, om vi kan få et felt, hvor kineserne endnu en gang får klø. Ja, det her det er et hårdrejsende hurtigt udlæg, men hun har jo bevist tidligere, at hun kan gøre det så hurtigt. Nu siger Erik, at de endnu engang får klø, og det er Samantha Riley, der kommer godt her på den næste yderste bane. Og vinder hurtigt, tror jeg. Ja, 1.10.15, men langt fra verdensrekordspidstiden. På andenpladsen er det Rebecca Brown, og på tredjepladsen Yuan Yuan. Nu siger Erik, at endnu engang kineserne får klø. Det har de altså gjort i aftes, men i går tog de rent bord. Og den ene af de kinesiske piger, som vi har med i feltet her på bane nummer 5, Guo Hongdai, ja, hun blev i vinterens World Cup-stævner. Der blev hun fuldkommen pulveriseret af Britta Vestergaard fra Danmark, der jo vandt flere World Cup-løb. Og nu er hun altså i verdensklasse, mens Britta Vestergaard, ja, hun er lidt længere nede i verdensfeltet og kom ikke med i denne finale. Nej, hun blev kun nummer 23 i indledende 2.35.92. Men lad os se her, Samantha Riley, som bliver vældig fint. Den anden australske pige har problemer, det er en hugger. Vi har Riley her i billedet. Vældig nydelig svømning. Trækker godt ud, laver lille modstand på den måde der. Og nu begynder det at knive lidt. Det er ikke så slemt, som vi kan se her på oversigtsspillet. Hun fører stadigvæk, men den kinesiske pige på banen 3 begynder at presse. Og der er jo næsten 20 meter igen.
Og det er Samantha Riley, men den kinesiske pige Yuan Yuan er oppe at presse hende. Det australske dobbeltvinderplads er væk, men det bliver Riley foran Kina. Samantha Riley, 2 minutter 26,87. Sølvet går til Yuan Yuan fra Kina, og bronzemedaljen går til Brigitte Bessy fra Belgien, og det kan jeg godt unde den belgiske pige, der har været med i international svømning meget, meget længe. 22 år er hun, som Dolan, en imponerende verdensrekord. Det vi nu skal i gang med, ja, det er finalen i mændenes 4x200 meter fri. Et finalefelt med Amerika, USA, som hurtigste kvalificerede nation med 7 minutter 19,82. Og alt er nu er det svømning, det gælder, og på bane nummer 1 er det Australien. Kowalski, Don Glenn Hausmann, 1500 meter specialisten, og Kieran Perkins, også 1500. Siciliano, Idini, Trevisan og Berti fra Italien. Vi kan sikkert godt forstå den smule italiensk, der bliver Christian Keller, Oliver Lampe og Stefan Cessner, mellemdistance og langdistancesvømmer og absolut inkapabel 200 meter mand også. Tyskerne. Men her er det amerikanerne. Hurtigst af alle på bane nummer 4. Chad Carvin, Hugo Taner, Chris Eggermann og Josh Davis. Forholdsvis nye internationale navne i USA, men de har en holdopstilling til det russiske hold. Og også her har de kun en enkelt gengang, og der er ingen af dem, der er tilbage fra 91. Ja, de kan sikkert godt forstå, hvad der bliver sagt. Olympiske guldrekord. Det var sådan så, at det russiske hold, eller det sovjetiske, som det hed dengang, havde to mand på 1.49, for eksempel startmand, og så havde de to mand på imponerende 1.46. Og det svenske hold med den nykårede sølvvinder, VM-sølvvinder Lars Brolander, og så naturligvis med Anders Holmer til at afslutte, og det bliver endnu en gang både sjovt, spændende og interessant med Anders Holmer, der jo er, jeg har sagt, en 80% svømmer, som starter sin udlæg voldsomt og har svært ved at holde hjem. Men en festlig fætter er han, Anders Holmer. Løbet, men jo fik stryg, men alligevel kom hjem med en imponerende andenplads i 4x200 meter fri for ære, en af paradedisciplinerne. Og det er simpelthen bronzevinderne fra sidste års EM i Sheffield, der står her, det franske hold. Den anden yderbane, Australien har jo bane nummer 1, og New Zealand bane nummer 8. Trent Bray, Craig Ford, Dee Callaghan og Daniel Lola. Hurtig amerikansk start. Og for USA er det Chad Carvin, der lægger ud. Det er flere år siden, vi har haft et dansk 4x200 meter fri hold for herrer, der kunne være med. Men vi havde som end en finalist i Europamesterskaberne i 1987, hvor Danmark var med i finalen. Rekorden er 7.31 fra 1987 af. Det har ikke været hurtigt nok til at kvalificere sig til finalen her, men dog kun et sekund fra. Det er bane nummer 8, New Zealand her, der fører efter de første 75 meter. For New Zealand er det også Trent Bray, der har første tur og har altså valgt at lægge ud med en af de formodentlig stærkeste folk. Det kan skifte del i holdkapperne. Der kan jo være helt op til en 3 sekunders forskel på den bedste, 3-4 sekunder fra den bedste til den dårligste af dem. Trent Bray har næsten en helt længdes forspring nu til franskmanden Christophe Marchand på anden pladsen, og på tredje pladsen, ja, der er det USA's Chad Carvin. Men hans udlæg til er jo imponerende hurtigt. Det kunne han jo sagtens have været med og fået medalje på 200 meter fri. Det var der, hvor Holmers lagde ude på 51, men til gengæld gik totalt død på de sidste 50 meter. Og stadigvæk Trent Bray, der har en
klar føring på en længde til bane nummer 2, hvor det er Pier Maria Siciliano. Det kan vi næsten høre på de italienske tilskuere her, hvor vi er ved første skifte. Og fra Italien er det nu Emanuele Vittini og New Zealand Craig Hall. Ja, den australske svømmer var jo cirka 1 sekund hurtigere end verdensrekordspidstiden. Men det var altså ikke det afgørende. Der var tre andre herrer, og der havde de det russiske hold folk på 1.46. Det vi vil se, det er, at de andre hold kører op, og sandsynligvis jo helt sikkert kører fra det australiske hold på de sidste 600 meter her. Det er stadigvæk Trent Gray på banen nummer 8 nærmest kameraet, der har en føring på bane nummer 5. Ja, der har vi fra Rusland Vladimir Plisenko. Kameraet er en lille bit forskudt, men et Craig Ford er ved at få totalt i stå, og det er bane nummer 5 nu, Vladimir Plisenko, der vinder først på andenpladsen Christian Keller fra Tyskland, og spidstiden 2:42.88. Og nu er det New Zealandske holdhold tilbage, på trods af deres første svømmer, og altså det var cirka 2 sekunder fra verdensrekorden. Lamberti, indehaveren af verdensrekorden, den italienske indehaver, har svømt 1.46 i 200 meter fri. Men nu kan vi se, at det er altså det russiske hold og det tyske hold, der begynder at gå fra de andre her på anden tur. Men Sverige er slet ikke tabt. Svenskerne ligger på 4. plads i øjeblikket. Det er Tommy Werner, der svømmer fra Sverige. Og feltet, placeringerne skifter hele tiden. Det er nu Tyskland, Christian Keller, der har overtaget føringen. Tæt presset af USA, Jukur Tainer. Men svenskerne og Tommy Werner på 4. pladsen. Og Sverige har mere at byde på. Utroligt tæt her ved et tredje skifte, hvor Lars Bolander, Sveriges VM-sølvvinder, skal ud. Meget spændende, meget lige løb. Cirka 4 sekunder over verdensrekordspidstiden. Så det er ikke det, vi skal snakke om. Men der er så det sovjetiske hold jo også på anden tur en mand på 1.46. På tredje tur havde de så en på 1.49. Og der vil altså være mulighed for de andre hold at svømme nå ind på verdensrekorden her på tredje tur. Og det var altså den amerikanske svømmesvend 4, vi ser her ved en spørg. Utrolig kraftfuld svømme. Meget, meget godt bentag er på der. Her har vi et sidebillede. Det er ikke så lige, som vi ser her. Men amerikanere kører fra tyskeren og kører fra den russiske svømmer. Og meget glædeligt ser vi tættest her lidt nærmest på os. Det svenske svømmer hænger på. Og de har jo Holmers på sidste tur, der eventuelt har reddet medalje hjem. Chris Eggermann. 100 meter tilbage fra Chris Eggermann, der har givet USA en føring foran Tyskland. Sverige er på bronzepladsen. Sverige på bronzepladsen nu. Lars Bolander, VM-sølvvinderen, har svømmet svenskerne frem på tredjepladsen. Og med Anders Holmert til sidst, ja, der er der muligheder. Men Sverige hårdt presset af Rusland, hvor det er Denis Pankratov, der svømmer for russerne. Men stadig er det Chris Eggermann, der fører for USA. Eggermann presses mere og mere af Oliver Lampe fra Tyskland, italienerne. Også godt nede fremme, og fremme på tredjeplads nu, som du kan høre. Det er Massimo Trevisan. Italien på tredjeplads, og fremme og presse sølvet. Fremme andenpladsen, her hvor vi nærmer os det sidste skifte. USA i vandsteder. Der er simpelthen 5 hold, der ligger på linje lige for øjeblikket. Her har vi undersigtsspillet. Og her kommer de ind. Ved sidste skifte, 5 nationer side om side med 200 meter tilbage. På USA på sidste tur er det Josh Davis, og fra Sverige er det Anders Holmert. Men Rusland med Roman Chegolev på andenpladsen, og Anders Holmert presser. Anders Holmert på vej op. De har Anders Holmert nærmest i billedet. Billedet her fra skudt, han ligger tættere på førstepladsen, end dette billede fortæller. Ja, de ligger som end helt lige, og når vi kigger heroppe fra, så må vi sige, at amerikaneren kun er en anelse foran Holmert. Her har vi et pænt sidebillede. De 3 hold, der fører, og så de tyske hold, der prøver at kæmpe på at komme op. Men det er altså amerikaneren længst væk, og han ser ud til at have en lille smule vanskelig her, men Holmert fører pænt. Og Anders Holmert har taget føringen, bare han nu ikke går ned, som at det er Sverige, der ligger til guld nu. Ja, Sverige fører. Sølvet ligger til Rusland og bronze til USA. Men, jeg kender Anders Holmert, vi har set det mange, mange gange i hans lange karriere.
Han plejer at blive kvalt på de sidste 50 meter, og mund dog han kan holde. Jeg kunne unde ham det. Kun én gang har han taget en individuel guldmedalje. Det var i 1987 ved EM i Strasbourg, men som holdkapsvømmer er han formidabel. Men se, hvordan han hugger, Erik. Han hugger. Vi er meget nervøse for de sidste 50 meter, hvor han plejer at gå ned, og den russiske svømmer ser særdeles stærk ud. Amerikaneren tror jeg godt, han kan holde tilbage, men han svarer igen. Han svarer kraftigt igen. Det ser pænt ud med Holmholtz. Russerne har lidt længere arm, og vil kunne true ham til sidst, men Holmholtz kæmper. Der er 20 meter tilbage. Anders Holmholtz ligger til guld. Anders Holmholtz er ved at svømme det svenske guld hjem. Det bliver guld til Sverige. Og der lykkes det for Anders. Guld til Sverige, 7 minutter og 17,74. Sølv til Rusland og bronze til Tyskland. Ja, endelig lykkes det for Anders Holmholtz, men som holdkampsvømmer, ja, der er han stærkere, end han er individuelt. En rigtig konkurrencemand. That's official result. First place, Sweden. Second, Russia. Third place, Germany. Then USA, Australia. Ja, svensk svømning er jo ved at komme rigtig godt med igen. Var lidt nede i 1991, da Danmark tog 4 guldmedaljer og 2 bronzemedaljer ved Europamesterskaberne i Athen. Men jeg skal love for, at svenskerne nu for alvor er tilbage. VM-sølv og VM-guld alene i aften. Ja, det er Holmert her, der går rundt i sig. Og der mangler stadigvæk nogle medaljeceremonier, men jeg er ikke helt klar over, om hvorvidt vi får dem, eller om vi skal runde af før tid. Det kan være, jeg kan få en melding om det. Der er en snak. Det er en meget snak om de mærkelige ting, der kan ske i svømmesport, om hvordan historien bider sig selv i halen og gentager sig nogle gange med modsat fortegn. Og det vender vi tilbage til om lidt omkring historien med Dagmar Hase, Pam Almsik, som de måske husker fra i går, hvor Dagmar Hase, den tyske svømmepige, måtte trække sig ud af en A-finale for at give plads til Pam Almsik. I denne finale, ja, der er der en ny historie om Dagmar Hase. Vi er i fuld gang med præsentationen. Og her er vi ved Hayley Lewis, som mange jo husker fra verdensmesterskaberne i Perth, hvor hun var en af de helt store navne i de olympiske lege i Barcelona, der fik hun en bronzemedalje ved VM hjemme i Perth, der tog guld på den halve distance og sølv på den halve distance. Bane nummer 5, Claudia Pohl fra Costa Rica, der i går fik bronzemedalje på den halve distance 200 meter. Lille søster til Silvia Pohl, internationalt. Martina Teuscher fra USA på bane nummer 5. Kvalificerede sig med tiden 4 meter 12,57. Et halvt sekund knapper nok. Dårligere end Claudia Polter på grund. Og Norge endnu en gang Irene Dalby, som vi har set i mange internationale stævner igennem flere år, er efterhånden blevet 23 år gammel. Og så har vi Janet Evans fra USA på bane nummer 7. Olympiske guldmedaljevinder fra Seoul og sølvmedaljevinder fra Barcelona. Og herude på bane nummer 8 har vi tyskeren Jana Henke. Jana Henke, der lige netop kom med i denne finale, det gjorde den olympiske mester og europamester Dagmar Hase til gengæld ikke. Dagmar Hase blev nummer 9 og røg lige netop uden for A-finalen. Dagmar Hase, der i går kom i en A-finale og blev pillet ud af det tyske. Og altså på bane nummer 4, Costa Rica-svømmeren Claudia Poll med en VM-bronzemedalje frisk fra i aftes, skal den døde til guld denne gang.
Her ser vi pigerne, som jo ligger meget lige ved starten. Det er banen 4, som du nævnte, Claudia Pold, der lægger hurtigst ud. Og hun svømmer jo også på sin 200 meter fri på 1.57. En af de hurtigste tider i verden. Men hun fik kun en bronzemedalje, for det der var 2 på 1.56 og en ny verdensrekord. 29.04 netop til bane 4. Og Jana Henke, som jeg talte om nærmest kameraet her på bane nummer 8, ligger i øjeblikket på en 6. plads. Og man må unægteligt sige, Erik, at Jana Henke kommer med i det her felt, og man lader Dagmar Hase sidde udenfor. Ja, det fortæller faktisk kun, hvor forkælet og, han har sagt, forkætret, hvilken stjerne Franziska van Almsick er. Det er nok i høj grad et spørgsmål om penge. Der er mange millioner D-mark i Franziska van Almsick og også for svømmeforbund. Det er nok det, der har afgjort det. 59.85 var udlægstiden, og 59.59 er verdensrekordsplittiden for Janet Evans. Det er hende. Ja, nu har vi hende ikke mere, men vi har hende på banen. 7 herover, næsten nærmest kameraet. Hun sluttede dog helt utrolig hurtigt på 1 minut, da hun svømmede sin verdensrekord. Så selvom hun ligger lidt bagefter nu, er intet afgjort. Men på banen nummer 1 er det altså Ayua Yang fra Kina, der tager godt fra nu. Helt over på yderbanen. Og vinder først foran Claudia Poll og på tredjepladsen den anden kineser, Guanbin Chu. Kina, der jo i går fik lidt af en dukkert efter at have taget 3 guldmedaljer på VM's første dag. Ja, feltet er lidt spredt nu. Det er for øjeblik bane 1, kineser, og så Claudia Poll på bane 4, og så presser bane 5 og bane 7 for at komme op. Og det er spændende at se, hvad de kinesiske piger, de ligger på bane 1 og 2, hvad de kan lave. De har begge to svømme 4.09 som personlig rekord. Her er 200 meter tiden. Og det er stadig Ayua Yang, der vinder først foran Claudia Poll, og 200 meter splittiden lidt ringer en verdensrekord mellemtid. Ja, Janet Evans verdensrekord mellemtid er 2.02.14. Det er en utrolig hurtig verdensrekord, hun har sat, og jeg tør godt love, at vi ikke får en verdensrekord i det her løb. Men hvem der vinderne, det er spændende. Det er kineseren bane 1, det er Claudia på bane 4, og så Janet Evans og bane 5. Den amerikanske pige, Tolcher, der presser. Og Janet Evans i den lidt hukkende, uortodoxe stil, som vi kender det, Janet Evans, som vi har næsten nærmest kameraet på at se, hvordan hun næsten slår vandet, armene igennem vandet, ikke nær så stilfuldt som for eksempel bane nummer 4, Claudia Poll. Ej, nu skal hun jo altså op her ved 300 meter og komme rigtigt i gang. Hun prøver på at satse, man kan se, hvordan hun arbejder. Det er svært her. Men der er kun 100 meter tilbage. Det ser ud som om bane 4, Claudia Poll, er begyndt at få lidt vanskeligheder. Det er kineseren, og det er Claudia Poll, der vinder næsten side om side. Kineseren 200 deler til kun før Claudia Poll. Og på tredjepladsen er det nu Christina Teutcher. Janet Evans er på en fjerdeplads. Og der er 75 meter godt og vel tilbage. 75 meter, det er stadigvæk de samme 4 piger, der kæmper om medaljen. Med Claudia Poll og kineseren på bane 1, Yang, som de forreste. Også Hayley Lewis fra Australien, den tidligere medaljevinder, presser lidt på. Og hun presser så meget på, så hun er ved at være oppe ved Janet Evans. Og igen er Hua Yang forrest, anden pladsen Claudia Poll. 2 tiendedele af sekund efter på tredje pladsen Christina Teuscher. Og Janet Evans holder 4. pladsen. Men lad os se om Janet Evans, nej, jeg tror ikke rigtigt, hun kan komme med op. Hun ligger faktisk næsten nede på en 5. plads nu. Med en hård kamp om guldet her, hvor der mangler 20 meter. På bane nummer 1 er det Yang fra Kina. På bane nummer 4 er det Claudia Poll. Og på bane nummer 5, Teuscher fra USA. Og det bliver Yang fra Kina. Hun kan ikke røres. Kommer først i mål her ind på de sidste meter. Og USA får sølvet. Bronzen går til Costa Rica. Resultatet af finale i 400 meter fri, som skrevet står her. Ja, nøje øje med svømmerne, her hvor vi skal til at gøre klar til mændenes 100 meter fri finale. Og lad mig lige samle op på, for god ordens skyld, at Dagmar Hase i skuffelse, også i vrede påstås det, over at Henke ikke ville trække sig fra finalen i kvindernes 400 meter fri. Vi sprang direkte til Stephen Clark på bane nummer 2 fra Canada. På bane nummer 1 var det Masulus fra Litauen, men lad det nu være. Her er det på bane nummer 3, Gary Hall fra USA. Gary Hall Jr., som han hedder, og det må betyde, at han er søn af den navnkundige Gary Hall, der var fremme på 20-25 år siden. Alexander Popov her, den største af dem alle. Den største mandlige profil nok i dette verdensmesterskab.
22 år og olympisk guldvinder på 50 meter og 100 meter fri fra Barcelona. Og manden med verdensrekorden. Han er naturligvis også europamester. På bane nummer 5 fra Brasilien, Gustavo Borges, selvvinder fra Barcelona. Ja, speakeren skal have det hele med her, så lad os da også tage det. Han er også sølvmedaljevinder fra forårets kortbane verdensmesterskaber, der foregik i Palma de Mallorca. På bane nummer 6 fra Tyskland er det Christian Trygger. Og han er ikke rigtig noget internationalt, men var med i den olympiske finale i Barcelona på netop denne distance, hvor han fik en 7. plads. Tommy Werner, der sammen med Froland og Holmer gjorde det så godt i går i holdkampsvømningen og tog guld. Ja, han er med her i 100 meter fri finalen, er sølvmedaljevinder fra det seneste VM. Og så har vi Olsen. Herr Olsen her, Jon Olsen på bane nummer 8. Han er som en for United States. Den anden amerikaner, Gary Hall Jr. Vi har ikke rigtig fået det bekræftet officielt, det må være Gary Hall søn. Det er det. Jeg har set det. Det er Gary Hall, den berømte medley-svømmer, der fra München og også tidligere år tog medaljer i særligt 400 medley, men også i 200 meter medley. Det er et fantastisk hurtigt felt, vi har her. Alle undtagen bane 2 har gået under 50 sekunder tidligere. Og det brasilianske flag her på bane nummer 5. Brasilien med stolte traditioner i mange idrætsgrene, ikke specielt i svømning. To bassinlængder og med verdensrekordholder Alexander Popov på bane nummer 4. Og han fik et ganske hurtigt udlæg med Borges fra Brasilien er næsten med. Ja, det er jo de to, der så mest overbevist med ude i formiddag. Der er begge valgt af på de 25 meter. Så jeg har de to som favoritter, men amerikaneren gav jo hårdt presset. 23,48, svigtiden 23,33, altså en anelse far. Og det er naturligvis Popov, der ligger til at guldmedaljen, men også bane nummer 3 gav Holt Junior er med. Men Popov kan næppe røres føre en halv artlængde. Her var mangler 20 meter. Popov på andenpladsen gav Holt Junior. På tredjepladsen er det Borges fra Brasilien. Popov er en anden presse, men tager guldet hjem. Det synes rimelig uanstrengt, og det bliver naturligvis guld 49,12 til Popov. Sølvet til Holt Junior og bronze til Borges. Popov havde det under kontrol hele vejen igennem, der var ikke nogen problemer det. Men han svømmer jo altså et stykke fra sin udsigt. Han er kommet her for